Hej og velkommen til... Nej, jeg var ikke med. Undskyld. Vi skal starte på en helt ny serie, der hedder Turspil Tierlist. Vi har en række brætspil, som vi skal spille, og så når vi har spillet dem, så sætter vi dem ind i den tierlist her, som vi kan se bagved. Yes. Og de bliver selvfølgelig vurderet ud fra, om det er et godt spil at have med på en tur, om det er et godt spil. Ja, er sjovt. Er det sjovt, ja. Kan man blive ved med at spille spillet? Er det nemt at have med i tasken? Ja, er det... Det er rimelig essentielt. Hvad for en starter med? Det er almindelige kortspil. FTF-kortene. Og spillekort, det er jo noget meget magisk. De kan have mange forskellige spil. Kan I finde ud af 31? Ja. Okay. Så skal jeg starte Alberte. Nej. Nej, skal den gå ned, I går? Så læg den ned. Hvad? Du må bare sige, hvis man har 31. Så lægger du bare din kort. Okay. Jeg har da rigtig dårlige kort. Jeg havde lidt bedre. Nå. Kender I agurk? Agurk? Mm. Nej. Jeg kan heller ikke helt huske det. Så skal vi ikke spille det. Det er sikkert, jeg kan forklare det. Okay, så der findes nogle få hurtige kortspil. Ellers så er der nogle ret lange kortspil. Ja. Både 500 fisk og krig er ret lange. Ja. Jeg synes godt, det hurtigt kan blive lidt kedeligt. Ja, det kræver også, at man kender spillene. Ja. For at man ligesom kan spille. Der er ikke nogen regler i sådan noget her, fordi der er jo forskellige spil. Jeg vil sige, den klare fordel er jo, at det kan spille så mange spil. Altså, hvis du har Uno med, så kan du spille Uno. Så her der kan du virkelig spille mange forskellige spil, og lægge forskellige kabaler og bygge korthus. Ja. Man kan rigtig mange ting med dem. Spillekort, det er sådan lidt go-to til, hvis man ikke har et spil. Ja. Altså i forhold til, hvor det fylder. Ja, så er den jo god. Det er virkelig godt. Ja. Så skal vi bare lige have tierlistet. Yes. A eller B? Jeg tænkte B. Ja. Jeg kan gå med til B. Jeg tænkte også en B, fordi det er virkelig praktisk, og det er fint at spille, men jeg synes også, at det er sådan lidt den kedelige. Ja, altså ja, som vi også sagde tidligere. Altså, det er go-to'en, hvis man... Yeah. Hvis man ikke har endnu, ja. Så derfor tænker jeg også en B. B? Ja. Du også på B? Det er fint. Vil du sætte den på? Ja, kan jeg godt. Whoop. Sådan. Skal vi tage et spil Skibbo? Mm. Skibbo. Det er et spil, der går ud på, at man skal komme af med sin kort. Når det er din tur, så tager du 5 kort. Og så, hvis du kan noget, så vender du også det her. Det kan vi i princippet godt gøre nu. Nej, det gør vi ikke. Man vender kortet, når det er ens tur. Så starter jeg, fordi nu så jeg, hvad jeg havde. Ja. Godt. Der var en 6'er. Så når jeg har lagt et kort ned her, så er min tur slut. Okay. Okay. Ja. Jeg skal bare kort. Skib bo. 12, ikke? 12. Så er den bunke færdig. Det var det, jeg mente. That's life. Ja, det kan jo ske. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jeg har ikke lagt et eneste af mine kort, den er bunket nu, tror jeg. Jeg føler, der er en eller anden taktik til det her spil, som jeg ikke har fattet. Logik blandet med held. Ja. Okay. Jeg kan ting nu. Ui! Efter pokker, nu rykker. Rykker nu. Nå, så har jeg vundet. Ej! Jeg tror, Albert, hun vinder lige om lidt. Jeg tror, Albert, hun snyder mega meget. Det tror jeg også. Hold nu op! Ej, for! Ej! Er det mig, der taber det her spil lidt? Det tror jeg, for jeg tror faktisk, du er ved at vende. Det tror jeg også. Jeg har ikke lagt ret mange kort ud. Jeg har lagt nogen på, men jeg tror, du har lagt flere, end jeg har. 8. 9. 1. 2. Og må jeg tage 5 nye. Ja. Nej, det var godt skrevet. Ja. What? Ja. Han snyder, Albert. Ej, han er jo færdig lige om lidt. Ja. Ej. Ej. Jeg har 2 kort tilbage nu. I kan stadig nå det. Du har alle skibokortene der, ikke? Jo, bare. 6.
Jeg synes, det er meget farligt, der ligger en femmer der. Nå ja. Det er super ubehageligt. Jeg håber, du kan gøre noget rigtigt, eller vi har tabt den. Nej. Ja. Så vandt jeg. Det gjorde du godt nok. Godt game. Ja, tak for spillet. Det tog lang tid. Det tog meget lang tid. Ja, det tog lidt lang tid. Men normalt det er måske også fint, at man har et par timer, man skal fordrive med et eller andet. På den måde er det fint, jo. Ja. Ja. Jeg synes, det er meget sjovt. Jeg kunne godt tage den på A. Den her? Ja. Ja. Jeg er faktisk meget enig. Ja. Jeg synes, det er et sjovt spil, der udfordrer hjernen. Og... Ja. Jeg tror måske, jeg ville have sat den på B. Det er mest fordi, det er meget langt, og det er ikke et, man kan spille så mange gange igen. Altså, det fylder selvfølgelig ikke så meget, så man kan hurtigt have det med på tur. Hvor mange kan man være med? 2-6. Men det er også bare... Og så kan man også spille i hold sammen, hvis man gør det. Det lyder til gengæld ret sjovt. Ja. Skal vi have på hold sammen mod Alberti? Ja. Jeg kunne godt sætte den på en A'er. Jeg synes også godt, den kan trække en A'er. Og så kan vi jo... Vi kan altid flytte dem igen, hvis vi ombestemmer os. Ja. Ja. Skal vi trække pladen ned? Jeg tager den ned igen. Skibbo. Number A. Hey. Så. Hvad så, Magnus? Hvad har du med? Når vi til det sidste spil. Oh. Uno Flip. Det kender I jo begge to, fordi vi har spillet det før. Yep. Mm-hmm. Og det er jo bare Uno med to sider. Ja. Og så nogle ekstra power cards. Ja. Jeg kom lige til at tænke sådan, hvorfor kan jeg se korten? Okay, jeg glemmer gode hold da op, jeg får gode kort, ja. Uno har en toer. Og ja, jeg glemmer helt reglerne. Det er da godt nok virkelig ubehageligt at spille. Ja, sådan gå fra skibet direkte over til Uno. Det er sådan, ja, det er lige... virkelig. Også fordi det er samme farver, og så... Ja. Jeg sidder til, at jeg skal lægge 9'er på, men det skal jeg jo for fanden ikke. Uno. Nej! Så, Martin. Gør den lyserød. Lyserød. Ej, hvor I sidder og snyder derovre. Uno. Ja. Ej. Det er et lort spil. F. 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 Jeg gider ikke mere. F for nej tak. Det var sjovt. Mm. Det her kunne jeg godt spille rigtig mange spillere i. Det kunne jeg også godt. Mm. Hvad tænker vi? Ja. Altså, jeg tænker faktisk, at det er ret højt. Jeg tænker, det synes jeg også. Altså... Også fordi den er lettere at have med. Den er, fylder faktisk mindre end Skibo. Mm. Så det er også en, man godt kan have i lommen nærmest. Ja. Ja. Altså jeg har det lidt sådan, når nogen siger turspil, så tænker man automatisk på Uno. Mm. Synes jeg. Vi bare gør det, vi alle sammen tænker. Jo, vi sætter den på S. Uno Flip. Uno Flip on the S. On the S. Sådan. Ja tak. Den er god. Er det sjovt, fordi den er flippet? Ja, det var det, jeg tænkte. Jamen, det var de her, vi havde med den her gang. Vi har faktisk en mere, vi lige skal have sat på, fordi vi har faktisk spillet et brætspil mere, eller et kortspil mere, men i en tidligere video. Ja. Vi har spillet Seniorsnak. Mm. Så jeg tænker, at vi skal have sat Seniorsnak på, fordi det har vi spillet, og det kan vel også klassificere som et turspil. Ja. Vi skal have pladen over igen. Altså, det er jo også nemt at have med. Ja, ej, det fylder ret meget. Altså, det er jo tre store bunkerkort, så de fylder lidt meget. Det fylder en 3-4 spil under. Det er ikke noget, man kan spille sådan med alle fra sin kreds. Nej, nej, jeg skulle sige, det er ikke et spil, jeg vil spille med min mormor, for eksempel. Nej, og det var heller ikke et spil, jeg vil spille med min puslinge. Nej. Altså, man vil spille det med sådan... Senior. Anden års seniorvæbner op efter. Ja, ja. Men altså, spillet, det er jo sjovt. Det er jeg. Så synes jeg, sådan sjovhedsmæssigt, at det er en A'er. Men så fordi, at det ikke er så praktisk at have med, og man ikke kan spille det med alle, så synes jeg, det trækker ned til en B. Ja, skal vi gøre det? Men ligger vi... Er det bedre end kortspil? Ja, det synes jeg. Placerer vi den foran kortspil så? Det kan vi godt. Det synes jeg, vi skal. Jeg er også ved at få ondt i nakken, og jeg kigger op på den blad nu. Perfekt. Sådan. Det er dejligt. Den er i gang nu. 4 spil er allerede på. Og den er god. Den er god, ja. Og det var alt, hvad vi havde nu. Det var det. Vi har spillet nogle dejlige kortspil. Der kommer til at være flere af de her videoer. Vi skal spille en masse andre spil, som også skal på den der tierliste. Lige præcis. Så må vi se, om der er nogen, der ryger ned på F. Det er ikke godt at vide. Hvis I har nogle idéer til nogle spil, som I gerne vil have med på tierlisten, så kan I lige skrive en kommentar. Yes. Så prøver vi det af. Og hvis I derude kunne tænke jer at se og spille Seniorsnak, så kan I trykke lige her. Og ellers, så må I bare have det mega godt, indtil vi ses i vores næste video. Hej! Hej.